til en stor bil, der kan køre 24,4 km på en liter brændstof. En bil, der er så intelligent, at den mærker, når du er ved at blive træt, og som automatisk holder sikker afstand til bilen foran. Ideen om en bil, der selv blænder ned, når du møder en modkørende. En bil, der kan parkere sig selv og selv starter sit havarikling, når du bremser hårdt. Den nye Passat. Mere end én idé foran. Oplev Passat og vores andre firmabiler her i weekenden, når vi sætter fokus på firmabilen. Og spar 45% på Volkswagens store infotainmentsystem RNS 510. Alle fortjener en Volkswagen. Process Factory er en IT-vækstvirksomhed, der leverer løsninger, udviklingsprojekter, konsulentydelser og rådgivning. Med fokus på personlig ledelse og kommerciel udvikling, søger Process Factory en administrerende direktør, der favner at vise vejen, både internt og eksternt. Har du en god kombination af faglige og menneskelige kompetencer, og evner du at implementere det planlagte, samtidig med at du motiverer dine omgivelser til et højt fagligt og personligt niveau, så se mere på mercuriurval.dk. Mercuriurval, fordi mennesker betyder alt. Hvad kan vi gøre, når du vil have noget til at vokse? Hvad kan vi gøre, når du vil føre noget videre? Hvad kan vi gøre, når du selv vil bestemme? Hvad kan vi gøre, når du får tiden tilbage? Du har sikkert mange spørgsmål til din bank. I Sydbank har vi også et til dig. Hvad kan vi gøre for dig? Vi bliver flere og flere mennesker i verden. Forbruget stiger, og dermed også mængden af affald. Hos Dong Energy ser vi affald i et nyt perspektiv, nemlig som en ressource. Dong Energy har sammen med partnere udviklet teknologien Renaissance, hvor vi blander husholdningsaffald med enzymer. I processen udskilles de dele, der kan genanvendes eller indgå som brændsel på et kraftværk, og den organiske del af affaldet omdannes til en energiholdig biovæske, som kan bruges til produktion af blandt andet biogas, el og varme. Med teknologien får vi en mere effektiv udnyttelse af affaldet og mere energi til fremtiden. Dong Energy. Energi i forandring. Vi oplever en likviditetskrise i vores forretning i forbindelse med et vigende salg, og så må man jo drage nogle konklusioner samtidig, som ikke er lige spændende. Og for vores vedkommende var den beslutning, at vi røg i en betalingsstandsning, og den beslutning blev taget sammen med vores advokat. Og den giver så den fornødne ro til at kan komme videre. Man sagde til os, at det er dig, der driver din forretning. Jeg skal nok lave det andet. Det er derfor, du har en professionel rådgiver. I dag er vi fuldstændig ude af vores betalingsstandsning.